øjne godt ind, for nu begynder det. Velkommen indenfor her til programmet Kig Ind. Kig Ind, det er et program, hvor jeg ligesom tager temperaturen på, hvad er det, jeg ser, I går og bruger jeres fritid på. Og så inviterer en person herinde i studiet, og så får vedkommende lov til ligesom at uddybe vedkommendes hobby. Og så kan vi jo alle sammen blive meget, meget klogere på, hvad det går ud på. Og så kan det være, at I føler jer så inspireret og synes, det lyder så spændende, at I får samme hobby. Hvem ved? Men det kan jo også godt være, at I sidder og tænker, ja, det er da meget spændende det der. Men intet kan slå det, jeg har som hobby. Så har du faktisk mulighed for at komme med i programmet her, for du kan skrive til mig på jegensnabelag.dk, og hvem ved, så kan det jo være, at jeg lige netop vælger dig derude foran skærmen til at medvirke her i programmet og uddybe din hobby. I dag, ja, der skal vi have fat i noget, hvor man kan sige, at ja, man kan risikere at falde, og man kan også hoppe rundt, og det ser lidt farligt ud, men er stadigvæk utrolig smukt, kan man sige. Og hvad det er, jeg præcis taler om, ja, det kan I se på skærmen her. Det er jo ret fascinerende. Kun skøjteløb. Altså, de kan noget med de der skøjter. Velkommen til dig, Maria Lange Madsen. Du er jo kun skøjteløber og træner i Silkeborg Skøjteløberforening. Og du startede faktisk som 11-årig med at stå på skøjter. Ja. Og kan du huske den dag, du ligesom kom på skøjterne for første gang? Jeg tror ikke, jeg kan huske dagen, men jeg kan huske perioden. Mm. I og med, at det var en meget anderledes sport fra alt, hvad man havde været vant til, at det var lige pludselig en sport, der sagde mig noget på et andet plan, at altså håndbold og fodbold og alle andre boldsport, det har jeg lige kunne finde ud af, for at sige det med et pænt ord. Men det har du prøvet? Ja, det var en kort karriere. Altså bare i idræt og sådan noget, der kunne jeg bare mærke, det var ikke mig den slags sport. Nej. Og så havde jeg så en veninde, der begyndte til kun skøjteløb, som så stoppede igen, men jeg blev ligesom hængende, fordi der var det der, det talte også lidt til min indre perfektionist, det der med, at det er meget æstetisk sport og sådan noget. Ja. Så jeg blev hængende der, det er den eneste sport, jeg sådan nogensinde har sådan virkelig har fanget mig. Ja, okay. I hvert fald for du har faktisk stået på skøjt de sidste 7 år. Du er jo ikke så gammel. Faktisk kun 17 år. Ja. Og altså 7 år har du stået på skøjter, og du er blevet ret god til det. Vil jeg da tro, ikke? Jo. Jamen, altså, jeg har aldrig kørt på højere end det, der begynder ved niveau i Danmark. Jeg har jo kørt på det højeste niveau, der er i SSF. Men det er også en frivillig drevet klub, altså 100% frivillig, så det er også begrænset, hvad for nogle ambitioner vi har i klubben. Mm. Men det har været helt fint for mig, og vi har nogle løbere, der har været til noget JM og noget nu. Og det synes jeg er utroligt flot, at vi er nået dertil med den baggrund SSF-far. Men ja, de sidste par år der har jeg ikke selv skøjtet, fordi det har passet dårligt med gymnasiet. Ja. Men jeg har været på det højeste niveau, vi har i SSF, men nu er det bare sådan det, jeg har tid til. Ja. Og nu skøjter du lidt, ikke også? En gang i ugen eller sådan noget. Men så er det jo, at du træner. Ja. Og du træner de der øvede unge, ja. som det hedder. Og det er jo noget med, at der giver du bare ordre, hvad de skal gøre, ikke? Jamen, altså, det er sådan, det er et rimelig ligeværdigt forhold, fordi de fleste af dem er på min alder lidt yngre, eller også en, der er lidt ældre. Og sådan. Mm. Men jeg synes, det er også en sjov måde for mig selv at lære sporten at kende på. Fordi når man selv er løber, så får man bare at vide, nu skal du lige ret på knæet, nu skal du lige strække benene osv. Og så gør man det, og så virker det. Men nu skal jeg selv til at tænke over, hvad det er, de gør, og selv til at tænke over, hvad det er, der får det til at fungere og sådan noget. Jeg lærer en hel masse om mit eget skøjteløb også. Så det er en helt anden måde at se sporten på, men jeg synes, det er helt vildt sjovt og lærerigt at være træner. Så det er ikke, jeg er ikke ked af, at jeg ikke selv skøjter mere, fordi jeg har fået trænerchancen. Du får vel også mange nye venner der igennem, gør det ikke? Jo, altså jeg har jo et helt socialt altså netværk der i skøjteklubben, som altså det er helt anderledes end det, jeg har i min hverdag. Og der er jo ikke noget, der er bedre end det andet, men der er en hel side af mig selv, der ligger der i skøjteklubben. Som dem, jeg omgås i min hverdag, måske aldrig kommer til at forstå helt fyldest.
Og omvendt, at dem, jeg kender i skøjteklubben, kender mig ikke som den person, jeg måske er i hverdagen. Men det er også rart, at man har de to sider af sig selv at vise frem. Og altså begge, altså skøjteløb er en stor del af mig efterhånden. Ja. Også de mennesker, jeg omgås med deroppe, de har formet mig. Ja. Jamen, er det ikke en svær sport? Ligesom, fordi altså, når jeg sidder og ser skøjteløb, kun skøjteløb i fjernsynet, altså, så tænker jeg bare, nu falder de. Ja. Fordi ja. Det ser så vildt ud, når de hopper op i luften og snor rundt, og når de så lander, så regner man bare med, okay, nu falder de altså. Altså det, er ja. Jo, det er jo helt vildt, ikke? Jo, altså når man ligesom får fornemmelsen af, at man har skær, man har et inderskær og et yderskær, når man får den fornemmelse, når den er der, så kan man ligesom hurtigt lære at skøjte, fordi jeg skøjtede også de første to sæsoner eller sådan noget, tror jeg, hvor jeg egentlig bare, altså det var ikke specielt højt niveau, og der gik jeg på starthold og sådan noget. Og så lige pludselig var det som om, at så fangede jeg altså forståelsen af skærene. Og så snart man har den, og man ikke er bange for at falde og så videre, så lærer man hurtigt at være tryg ved isen. Ja, okay. Du har faktisk taget nogle skøjter med her i dag, for ligesom at vise det her med selve skøjten, ikke? Jamen, det er de skøjter, jeg har haft de sidste syv år. De er jo nogle skarpe nogen, er det ikke det? Ja, jeg ved ikke, om du kan se her, at det er ligesom huleslæbende, at der går hul ind imellem skærene, så man har sit inderskær her ind til den anden fod og yderskæret herover. Og så står man altid enten på det ene eller det andet skær, som man også kan se i klippene og så videre. At man står aldrig midt på skøjten, det kan man ikke. Altså, der er hul op imellem. Og så har man så sine takker herude, og en, sådan en lige ende her i forhold til ishockeyskøjter, der er helt runde, for eksempel. Ja. Men det hele det handler virkelig om at lære skærene og lære dem at kende. Og man lærer også hurtigt, når man så forstår skærene, at man virkelig kan komme langt ned og hænge. Altså, man kan komme helt vildt langt ud på skærene, fordi at de bider i isen, så man ikke, altså man vælter ikke. Det er helt anderledes end, man skal bare have forståelsen for skøjterne der. Og hvor lang tid går det inden, man ligesom sådan får den forståelse? Jamen altså, der er nogen, det var sådan der, altså, så der er nogen, der fanger den allerede første gang, de kommer på isen. Okay. Og der er nogen, hvor det tager lang tid, og der er også, sikkert også nogen, der aldrig lærer det. Men det handler bare om at have viljen til det. Og det er også det, SSF går ud på, at der er en bredde klub, at vi sætter ikke ressourcerne ind på et par løbere kan komme langt og højt op i skøjtekarrieren. Vi tager ligesom alle med, der har lyst til at lære skøjt, og så er det lige meget, hvad grundlag de har for det. Om det er, fordi så de I satser på bredden? Ja, ja, alle mennesker. Bestemt. Alle mennesker kan være med? Alle. Vi har alderen 3 til midt 40'erne. Ja. Så lige før jeg ikke kan være med mere. Jamen, du skal være velkommen. Vi har et voksenhold, og der er ikke nogen aldersbegrænsning på. Det er bare, hvis man har lyst, så er man velkommen. Ej, det er nok bedst at lade være. Men altså, cirka de ældste er omkring 45. Ja, men altså, 3 år, det er da også lidt tidligere at stå på skøjter, er det ikke det? Jo, eller er de gode til altså, det? Dem, der kommer langt, altså dem, man ser i OL eller sådan noget, de har alle sammen stået på skøjter fra, at de kunne gå nærmest. Okay. Jeg har prøvet at have en pige på 2 år på et tidspunkt, og jeg er simpelthen nødt til at sige til forældrene, at hun forstod ikke altså sine ben godt nok. Altså, hun havde ikke nok kropsfornemmelse til, at hun kunne lære skøjte endnu. Nej. Og så ventede de så et år, så kom de med hende igen. Okay. Og det er så det eneste, jeg har prøvet, hvor jeg har haft nødt til at sige til en løber, at det kunne ikke lade sig gøre endnu, men det var også, fordi hun ikke havde den der kropsforståelse endnu. Ja. Men ja, ellers, altså 3 år, det er jo faktisk utroligt, hvor meget det er meget passende, hvis man skal gøre en karriere inden for kunstskøjteløb, at man faktisk starter som 3-årig. Ja, så synes de, det er helt vildt sjovt. Og det er også som om, at børn i den alder, de har ikke rigtig opdaget, at de kan dø endnu. Så de er totalt frygtløse. Det er rigtig sjovt at arbejde med. Ja, okay. Ja. Så er det jo faktisk også sådan, at Silkeborg Skøjteløberforening, det er jo faktisk en af Danmarks ældste foreninger inden for skøjteløb. Ja, det er den anden ældste, hvad vi har dateret. Ja, I kalder den faktisk Klub SSF 1896, for det var da den ligesom startede, ikke? Prøv lige at fortælle lidt om den her historie. Jamen, altså det vi ved, det er, at vi har nogle gamle mapper med løbere, der daterer tilbage til 1896, og vi ved ikke, om der er noget ældre, men lige nu er vi sikre på, at den er fra i hvert fald 1896. Og det havde sådan noget, altså, vi havde jo først en skøjtehal her i 2007, men indtil da, der brugte man jo søerne, når de frøs til, og der i slut 1800, starten 1900-tallet, der var der faktisk is hver vinter stort set. Og så fordi SSF, den dækker både over kunstskøjteløb, ishockey og short track. Så dengang, der spilte man jo bare ishockeykampe på søen, og man skøjtede på søen og sådan noget. Men det har jo ikke været en kendt og fungerende klub på samme måde, som efter vi har fået en skøjtehal selvfølgelig. Nej. Og vi har lige knap 70 medlemmer nu, som faktisk er rimelig stort. Der er selvfølgelig altid plads til flere. Ja. Men,
Men altså, det er nu, det her blevet en fungerende klub, efter vi har fået en skøjtehal. Jeg vidste ikke, der var noget. Og det tror jeg heller ikke, der er mange, der gjorde, før vi fik skøjtehal. Så det vil sige, i gamle dage, der gik man simpelthen bare ud på isen, ud på en eller anden sø, og så samledes man der og hyggede sig sammen. Ja. Og så var det sådan set foreningen, og så kunne man kun skøjte om vinteren. Ja, ja, og så, men man havde klubbøger. Altså, man havde medlemmer indskrevet i nogle bøger og sådan noget. Det er det, vi har fundet datoen på. Det synes jeg er meget sjovt, at der er sådan en gammel klub. Det synes jeg, det er lidt specielt at tænke, at der er sådan en gammel klub. Jamen, hvor mange klubber er der egentlig i Danmark? Nu skal jeg passe på, hvad jeg siger. Jeg ved i hvert fald, der er 18. Fordi det er dem, der er med i de fundskate-konkurrencer. Der er i hvert fald 18 klubber med der. Ja. Jeg ved ikke, om der er flere, men jeg tror, de fleste klubber, de har løber med i fundskate. Men der er jo ikke så mange byer, der har skøjtehalle. Men dem, der så har, de har jo så alle sammen en skøjteklub. Ja. Men her i området, der er det jo så os og Herning og Aarhus. Ja, okay. Så der er lidt imellem. Ja. Lidt langt imellem. Men, ja, ja, men altså, jeg det er heldig, godt, vi har at der er en i Silkeborg så. Ja, det skal jeg bare være glad for. Ja, ja. Ved du hvad, vi skal lige se lidt mere på skærmen af din klip. Selvfølgelig. Og de kommer her. Fascinerende, det er det jo at se på i hvert fald. Så er det også det her med solo isdans. Ja, altså der er nogle forskellige discipliner, hvor det så, det er nok de mest kendte, det er de normale, altså parløb og sådan noget. Ja. Og så er der så også figurløb og isdans. Okay. Og jeg, for eksempel, altså jeg synes det er ekstremt fascinerende at se på, det er de der sport, hvor det gælder om løft og spring og sådan noget, fordi altså, selvfølgelig kan alle ikke lære det, men det er de ting, man kender ved sporten. Men når man ser de der programmer, hvor de kører, jeg ved ikke hvor mange trin, altså flere hundrede trin i et program, som det var jo ikke engang 3 minutter et kort program, men de får alligevel fyret rigtig mange hundrede trin af. Det synes jeg er ekstremt fascinerende at se på, når man også selv ved, hvor svært det er at lave nogle af de trin, de viser. Ja. Jeg synes i hvert fald, det er rigtig... Jamen, er der et eller andet bestemt program, du skal igennem, hvis du nu... fordi der er jo konkurrencer, ikke også? Ja. I har jo for eksempel de der fun skate konkurrencer, som man nærmest tror, det er et eller andet med skateboard, som jeg i hvert fald lige tænkte, da jeg hørte det. Ja. Men det hedder konkurrencen simpelthen. Altså, er der noget bestemt, man skal igennem på de der minutter på banen, eller er der noget, der hedder, at man skal inden for noget bestemt antal minutter, eller hvad? Fun skate, det er begynder konkurrencer, og det er det, vi fokuserer på i SSF. Mm. Og der har man får nogle forskellige mærker, hvor der så er 1-7, man tager i klubben. Og så alt efter, hvad for nogle mærker man har, så skal man vise nogle forskellige ting, enten i programmer eller i elementdelen. Elementdelen, det går ud på, at du får et kvarter, hvor først bliver det sagt, nu vil vi gerne se nogle pirouetter for eksempel, og så viser man det, og dommerne går lidt rundt og kigger, og så tager de dem, der gør det teknisk bedst. Så det er sådan meget den tekniske del af det, hvor de så har de der element, hvor elementerne så også afhænger af mærkerne, og det samme gør programmerne, at det er både tiden, altså normalt så i fundskate, så er det 1,5 minut, og det lyder jo ikke af noget, men altså alle e-sport, det er sådan meget intensivt, når du er på isen. Også i ishockey, det er jo ikke engang på, altså de er højst på isen 2 minutter ad gang i løberne, og short track, der kører de jo også nogle få minutter, hvor de bare kører med de der 50 km i timen. Så det er sådan, det er meget intensivt, det lyder jo ikke af meget 1,5 minut i forhold til en fodboldkamp. Men der kan man også tænke på at løbe, altså en fodboldspiller, han løber jo heller ikke hele tiden og yder sit maksimale i hele kampen. Han gør det lidt ad gangen. Ja. Hvor de i alle skøjtesport, tror jeg næsten, der når du er på isen, så yder du dit maksimale. Ja. Så derfor har man nogle kort programmer. Det er jo også et begrænset for lang tid, man kan yde sit maksimale. Ja. Det er jo kun et lille øjeblik, kan man sige. Ja, ja. Der er jo både de korte og de lange programmer, når man når op i de højere niveau. Og et langt program, det er sådan cirka 4,5 minutter. Men altså, man er helt færdig, når man kommer i isen. Det er så hårdt, fordi man skal huske hele sit program, og man skal virkelig, altså man får æder med nogle lår, der vil noget af det, ikke? Så man bruger rigtig meget lårmuskler? Jamen, altså man bruger rigtig meget benene selvfølgelig, man bruger også rigtig meget core, altså hele rygmuskulaturen af det. Det giver en rigtig god holdning, når du kører sådan der hele tiden. Ja. Og det er også, for eksempel, jeg har selv dårlig ryg, men altså, det værste, jeg overhovedet kunne gøre, det var at stoppe med at skøjte.
Så det er stadigvæk sundt for din ryg, selvom du har dårlig ryg? Ja, det er rigtig sundt for kroppen, fordi du har den der meget naturlige position, i stedet for nogle sport, hvor du ligger og krømmer dig sammen og sådan noget. Det får man jo ikke just en god holdning af. Så, men det er da lidt tidligere, at du har fået dårlig ryg som 17-årig, er det ikke? Jamen, det er bare altså, medfødt. Nå, okay. Det er noget, jeg har for min far. Men han skøjter så også, han kører short track. Men det er en sund sport for kroppen. Jeg spurgte også, da jeg fandt ud af, at jeg skulle være med i det her, så spurgte jeg mine pigerne, hvorfor skøjter I? Og så så de helt vildt overrasket ud, og så dem, jeg træner for, og sagde, vi kan jo bare godt lide det. Med meget umiddelbar reaktion. Men der er også nogen, der sagde, at det er det eneste, mine knæ kan holde til. Fordi, altså godt nok er knæene en af de mest udsatte steder. Jeg har også lige selv haft en knæskade, men det er så også det eneste, jeg har haft de her 7 år. Det er den der knæskade. Ja. Men altså, det er selvfølgelig det er lidt hårdt for knæene, men det er jo en anden måde end for eksempel fodbold, hvor du sparker lige pludselig meget, meget hårdt til en bold, så er det lidt mere flydende bevægelser, du laver ofte. Ja. Men i det øjeblik, man hopper op og lander igen, der må det give sådan lidt et ryg gennem benet. Det er der, man har de der hårde landinger og hårde afsæt, men det er heller ikke hele tiden jo. Altså, det er rigtig meget andet end spring og gå til kunstskøjteløb. Der er simpelthen 1000 forskellige ting at lære, og du kan altid, hvis ikke det findes, så opfinder du det bare. Altså, okay. Så man kan altid lære noget mere, og også tit, når man får folk på isen. Jeg havde min egen mor med her den anden dag på voksenholdet, og hun var sådan helt overrasket. Hun troede jo bare, hun skulle lære at køre lige ud, uden at falde. Okay. Men hun fandt jo ud af, at hun kunne godt lave forskellige vendinger og nogle sving og forskellige ting, fordi hun skulle bare fange det der med skærene. Ja. Det gik faktisk rimelig godt for hende, må man sige. Okay. Men at folk bliver også tit overrasket over, hvad de selv kan. I kontrollen. Det synes jeg er meget fedt. Så man kan simpelthen også opfinde noget nyt? Et eller andet nyt trick? Ja, ja. Altså, på isen, der ikke rigtig er nogen, der har gjort før? Ja, altså, der er jo nok nogen, der har gjort det og sådan noget, men det er jo ikke nødvendigvis, man ved, hvad alle tingene hedder og sådan noget. Men man kan altid bare gøre et eller andet, eller man kan ændre på posituren med armene eller skuldrene, eller man kan gøre noget andet med benet eller et eller andet. Man kan altid ændre et eller andet. Altså, hvis ikke det findes, så opfinder man det bare selv, ja. Ja, ja. Men sker der ikke mange uheld? Altså, isen er jo glat, og man kan falde, og man kan slå sig, og altså, den er jo rimelig hård, sådan en is. Ja, jeg vil sige. Altså, man kan forestille sig, at man kan komme rigtig meget til skade, ikke? Altså, jeg føler mig mere sikker på isen, end jeg gør på en cykel. Ja, det siger fordi, du godt. Fordi, når man, altså, en cykel, jo, jeg cykler meget, sådan, men altså, det er jo, der ved jeg, at når jeg falder, så går det jo galt. Når man falder på skøjter, så jeg har ligesom bare efterhånden sådan inkorporeret i mig selv, hvordan jeg falder rigtigt. At jeg kunne ikke finde på, for tit folk, de siger det der, jamen, så hvad nu, som brækker håndleden, fordi folk tager fra sådan her. Det vil jeg aldrig gøre. Altså, er det ikke noget, man skal falde helt flat for at tage mindst skade? Altså, jeg tænker tit, man bare skal lande på de lidt blødere dele. Altså, for eksempel, nu fik jeg lige den knæskade der for lidt tid siden, men der er helt instinktivt, så lander jeg bare sådan på siden. Okay. Fordi det der, man tager blødest faldet, fordi man ved jo godt, at ens håndled er sårbar. Ja. Så selvom man jo ved at falde. Ja, ja, præcis. Så man falder helt instinktivt på en måde, der. For man har jo ikke noget beskyttelse, vel? Nej, det har du jo i og for sig ikke. Nej. Og det kan man hurtigt diskutere, og jo, nogle gange var det nok en god idé at have en hjelm på og sådan noget. Det er bare en del af sporten, at det har man ikke. Og det er jo selvfølgelig også en dårlig undskyldning, kan man sige. Det ville måske også se lidt sjovt ud med en. Ja, ja, det ser for det første ikke så godt ud. En skøjteløber, der kommer med en cykelhjelm på, for eksempel. Ja, ja, præcis. Det ser for det første ikke så godt ud. Men for det andet også, hvis man nu har en knæbeskytter på, det tager jo også bevægelsesfriheden fra en. Og man skal jo ikke kun bevæge knæet frem og tilbage, som sådan en tillader. Man skal også bevæge det på kryds og tværs og sådan noget. Men altså, og i SSF for eksempel, folk, de må tage alt det beskyttelse på, de vil. Altså, de skal ikke komme på isen uden, hvis de føler sig utrygge ved det. Nej. Og man skal i hvert fald altid have nogle handsker på. Det tager faktisk rigtig meget stød også. Hvis man kommer til sådan nogle ting, hvor man har fat i klingen, for eksempel bag ved hovedet eller sådan noget, en bilmand, så er det jo også godt at have noget at tage frem med, også hvis man falder, eller vi har også, ja, hvis man får snittet fingrene på en eller anden måde, så er det jo godt at have nogle handsker på. Det tager faktisk rigtig meget, hvis man kommer galt af sted. Okay. Men vi har faktisk ikke så mange skader i SSF. Sådan, det er jo dejligt. Så selvom det ser rigtig farligt ud, så er det ikke så galt igen. Nej. Så hvis der sidder nogen ude foran skærmen og tænker, det der det er for farligt, så vil du godt sige, at det er ikke så slemt. Det er det ikke, og det har man tit, altså, når jeg møder nye forældre, der kommer med deres lille søn eller datter, der skal prøve isen første gang, og de er tit sådan lidt, hvad nu, hun slår sig, og hun er lidt bange og sådan noget, men altså, man lærer aldrig at skøjte, hvis man er helt bange for det. Men også tit, hvis folk kommer, at hun har lidt dårlige ben, og sådan lidt, hun har haft en lille skade og sådan noget, men så det er jo bedre at skøjte, end der er at lade være, helt klart. Fordi hvis du ikke bruger musklerne, så får du dem aldrig styrket. Det er jo sådan med mennesker, de skal holdes i gang. Kroppen skal holdes i gang. Det er det, og du bruger jo hele kroppen i kunstskøjteløb. Altså, det er jo helt ud til lillefingerdetaljer, vi kører. Altså, Men er det en dyr sport? Altså, jeg har mine skøjter her, som jeg har haft i de 7 år. Ja.
Og de koster en 1200-1400. Okay. Og det er et par helt vildt gode begynderskøjter. Ja. 7 år med det, jeg har kørt på dem, så tror jeg også, de vil have udstået, ja, hvad de kan. Men altså, man kan så altid købe mere og sådan noget, købe de fine kjoler og sådan noget, man vil. Men som udgangspunkt, nej. Altså, det er jo ikke dyrere end at købe et par gode, altså et godt fodboldtøj, nej, og sådan noget. Altså, det er jo mere, når man skal til en eller anden opvisning, at en, ja, konkurrence, at man skal investere noget fint tøj. Ja, ja, ellers så bare tage en nederdel på, du har derhjemme og sådan noget. Det siger vi da tit til pigerne, at, okay, det er jo ikke det, der går ud på. Det synes, nej, jeg ikke. Jeg synes, det ville være usportsligt, hvis det var det. Men det er vel også sådan, når det er en konkurrence, så skal man også se. Ja, ja, du må gerne have det glimmer i håret. For der er jo vel nogle tilskuere og sådan noget. Det er jo en prinsessesport, det er det jo. Ja. Men altså, der er også mange, der tænker, at det er en elitesport, og det skal bare være punkt og prikke og perfekt og præcist og smukt og sådan noget. Mm. Men det, altså, det skal bare være sjovt som udgangspunkt. Ja. At hvis ikke det er sjovt at skøjte, så lader man være, eller så nyder man det ikke. Så det, jeg synes, det er primært der, man skal lægge energien. Så kan man altid gå ud og købe en fin skøjtekjole, hvis man ved det. Mm. Hvis man bare har et par gode skøjter, så er man godt i gang, og de kan holde en del år, ja, kan man sige. Okay. Reglerne inden for kunstskøjteløb, er der nogle bestemte regler, som I håndhæver, at sådan skal det bare være? Altså, der er selvfølgelig nogle tidsrammer og sådan noget, som jeg snakkede om. Mm. Og så, altså, uanset hvad for nogle konkurrencer der er nærmest, så er der nogle restriktioner på, hvad du må vise. Selvfølgelig ikke, hvis du er oppe i OL, så må du være som helst, ikke? Men det er sådan, altså, der er nogle konkurrencer, hvor du så må du vise de her spring, og du må have de her elementer med, og sådan den slags regler. Jeg ved ikke, om det, jeg tror, altså, det er mere det, vi kører i. Det er, okay, ikke sådan, der er mere, også nogle mere nogle uskrevne sportsregler, tænker jeg. At, ja, at der er selvfølgelig nogle ting, man gør uden for isen og på isen over for sine medløbere og konkurrenter osv. Ja. Hvad med musikken? Man ser jo tit i fjernsynet, ja, når der er opvisning eller andet, så er det jo noget specielt musik og sådan noget. Ja. Er det noget, der betyder meget i sådan en sport? Altså, men, at man sådan ligesom kan leve sig hen i den der musikverden og måske bliver endnu bedre, fordi man ligesom falder ind i musikken samtidig med. Helt klart. Altså, man vælger altid musik, uanset om man vælger det selv, eller hvis jeg står og skal hjælpe en pige med at finde noget musik, inden jeg træner eller noget. Så man finder noget musik, man selv, man føler, man kan se sig selv på en eller anden måde, og man skal kunne følge det, der skal være en rytme, man kan følge. Og man skal kunne, altså man skal kunne bruge musikken, sådan, så man ikke bare kører der ud af et program, der så er fuldstændig ud af takt med musikken. Og det, okay, kan også tælle både op og ned, hvis ikke man får det timet med musikken. Så det er måske derfor, man tit vælger noget, der er sådan lidt langsom i det, fordi det, ja, sådan, det passer bedre til bevægelserne. Ja, altså nu har jeg lige lavet musik med Queen og Medina, nå, okay, som opvisning til mine piger her til sæsonafslutning. Okay. Men altså, ja, man kan jo selvfølgelig, at det er oplagt at tage noget lidt mere roligt, og det giver, altså, det giver også en helt speciel stemning med den der helt jomfruelige hvide is, og så en løber og så noget smukt klavermusik, ja, for eksempel. Det er i hvert fald tit det, man, ja, ser, når det er sådan nogle topkonkurrencer. Ja, og den der kolde luft og sådan noget. Det er sådan en helt speciel fornemmelse, både at se på det, men også bare stå på isen. Altså, det er ikke noget, man ser i andre sport, fordi der var ikke nogen sport, der ligner 100%. Jo, der er dans, der bruger du kroppen lidt på samme måde. Mm. Og så er der også ishockey, der bruger du isen, men det er nogle andre skøjter og sådan noget. Der er aldrig noget, der kommer helt i nærheden. Det er en hård kontaktsport, ishockey. Ja, ja, der er aldrig noget, der kommer helt i nærheden, selvom, ja, at så kan du sige, så er der lidt, der minder om. Der, ja, altså, det er, og der har man i hvert fald også unik beskyttelse til den store guldmedalje. Ja, det må man nok sige. Jeg prøvede med pigeholdet en gang. Det var også sjovt, altså, men ja, man føler sig rimelig godt pakket ind i forhold til men meget, der er ikke så meget prinsesse over det. Nej, det er der ikke, men det er skide sjovt. Ja, ja, ja. Skal vi ikke lige se lidt mere, jo, på skærmen, ja, af dine fine klip? Det kommer her, kan jeg se. Endnu en gang lidt action på skærmen. Og det er jo en sport, som man måske aldrig sådan bliver helt færdig med, fordi der er altid et eller andet, man kan finpudse lidt, og man kan lige gøre lidt bedre, ikke? Jamen, det er det, jeg elsker ved det, at det taler lidt til ens indre perfektionist på et eller andet plan, ikke? Og også nogle gange, hvis man har nogle piger, der siger, nu har vi lavet rigtig mange tretalsvendinger, må vi ikke lave noget nyt? Så er jeg sådan, du bliver jo aldrig færdig. Du kan altid lige gøre lidt mere, eller lige stræk anklen, eller gøre noget andet med skuldrene, eller et eller andet. Mm. Og man bliver aldrig rigtig færdig med det, og man kan også altid, så kan man et spring, så kan man altid bygge et nyt spring på, og når man kan nogle gode spring efterhånden, så kan man lave dobbeltspring. Efter det kan man lave trippelspring. Og nu er de oppe i de olympiske lege, der er de nået helt op til altså quattro, det vil sige 4 gange rundt. Fordi at skøjterne, isen og sådan, har nået den kvalitet,
hvor den kan følge med der. Så nu er det bare et spørgsmål, om kroppen kan følge med. Jamen, jeg vil da bare sige, bliver man ikke helt lidt rundtosset? Altså, hvis man skal lave så mange lige efter hinanden, og så tænker jeg, er der så ikke endnu større chance for, at man falder? Der har jeg så alligevel ikke været oppe i de der dobbeltspringer og sådan noget, men jo, altså selvfølgelig også Team K-pigerne, de rigtig dygtige piger, der som jeg har skøjtet med selv også, at når de laver de der dobbeltspringer og sådan noget, de falder også, altså man falder hver træning, men det er jo kun fordi, man presser sig selv til det yderste, og man rykker sine grænser, og man kan jo ikke rykke sine grænser, for man ved, hvor de går, og de går dertil, hvor man ikke kan. Så man falder hver træning, og det gør man, og det er også altid det, folk spørger om, når man siger, man skøjteløber, men de spørger om to ting, de siger, falder I ikke, og hvordan kan du stå op på skøjterne? Og så er det jo bare det der med skær, og så det med at være sikker ved isen. Og når man ved, hvordan man skal falde, og når det ligger sådan en naturlig vinkel, uanset hvad man falder, så som regel kan man nå at redde den på en eller anden måde, der ikke gør så ondt. Ja, men blå mærker kan man ikke helt... Ej, ja, altså vi har altid blå knæ. Sådan er det. Der er altid blå skøjte knæ. Nå, okay. Nærmest. Så er det også lidt med pointene. Jeg ved godt, du ikke er så meget inde i det, ja. men altså, jeg kunne da forestille mig selv, at jeg overhovedet ikke har forstand på det, at hvis man laver de der, hvor du hopper op i luften og snor rundt, og alle de der utrolig svære ting, det er det, der giver allerflest point, når man ligesom er i en konkurrence. Og jo finere man kan gøre det, jo mere sikker man viser, man er, jo endnu flere point kan man få. Jamen, du har næsten sagt det jo. Altså, at man alle elementer tæller som udgangspunkt et x antal point. Og så alt efter udførelse og sværhedsgrad og sådan noget, så tæller de. Så, altså, så får man point for det. Og på fondskatniveau, der hvor vores piger ligger, det er som regel en 20-25 point, tror jeg, de ligger sådan cirka i det lav. Men altså det olympiske niveau, det er sådan 190 point eller sådan noget. Det er sådan helt vildt, fordi at altså for eksempel et trippelspring, det er jo klart, det tæller mere end et normalt spring og sådan noget. Ja. Og at de når at have mange flere elementer, og de har længere programmer og sådan noget. Ved du overhovedet, hvem der har opnået flest point overhovedet? Jona Kim, hun blev faktisk slået af en russer i år, som jeg ikke lige husker, hvad hedder. Nå. Men hun var oppe på de der 190, tror jeg. Lige i slutningen 180 et eller andet, tror jeg. Og hvad er det maksimale, man kan få? Ved du, der er ikke noget maksimum i princippet. Altså, du kan jo så sige, hvad er det bedste spring, du kan lave, og så gang det op med det antal minutter, du så har, og så har du så rekorden. Okay, men der er ikke sådan noget maksimum. Verdensrekorden bliver hele tiden rykket, fordi at løberne bliver bedre og bedre. Der er ikke noget maksimum. Men hvis nu man ligesom bliver så professionel, at man går til alle de her store, bedste konkurrencer osv., er det så faktisk noget, man kan leve af til sidst? Altså, ja, i Danmark tror jeg ikke, at du kan komme til at leve af. Det er ikke en specielt stor sport i Danmark. På trods af, at vi faktisk har relativt mange sådan små begynderklubber og sådan noget. Ja. Men i USA og Rusland og sådan noget, der er det jo en karriere og en livsstil. Ja. Uden tvivl. Okay. Jamen, det er jo godt. Hvad så det sociale i klubben? Altså, laver I nogle arrangementer ved siden af? Ja. Udover at bare stå på skøjtebanen? Ja, jamen, altså det sociale, det betyder lige så meget for mig, som isen gør. Fordi jeg har en helt vildt god og stærk klub, synes jeg selv, i SSF. At det er jo en frivilligt drevet klub. Og jeg er jo også frivillig træner, og alle deroppe er frivillige. Men jeg lavede for eksempel her, jeg lavede et fastelavns arrangement for pigerne, hvor jeg sørgede for at få buet noget is og købte en tønde, og så slog vi katten af tønden ude på isen og hyggede os med det, og kender, at de var klædt ud, og det var helt vildt hyggeligt. Vi bakte nogle fastelavnsboller. Ja. Så, og alle, der er medlem i klubben, de skal velkommen til at lave et eller andet projekt. Okay. Og, så jo mere, jo bedre. Og så har vi også, vi har sæsonafslutning nu her, hvor alle holdene har lavet nogle opvisninger, og det er altid en fest. Og så har vi så også tit noget juleshow og sådan noget. Ja. Så hvis du nu sidder nogle seer, der simpelthen er blevet så inspireret af det her derude, hvordan kommer de så i gang? Jamen, de går ind på SSF 1896.dk, og så kan de gå ind og se træningsprogrammet, og så kan de se, hvad der står kunst den her sæson, og de fleste er det jo mandagen, de der begynder at holde ligge om, det skifter selvfølgelig. Mm. Og så møder de op og ser glade og interesserede ud, og så skal vi nok tage dem i hånden og give dem et. Vi har selvfølgelig låneskøjter og sådan noget til rådighed, og en masse søde hjælpepiger og trænere. Det lyder super godt. Maria, du skal have tusind tak, fordi du medvirker her i programmet Kig Ind. Og det har været rigtig spændende at høre om, og jeg er da sikker på, at der er mange seere, der måske ligefrem får lyst til at få samme hobby som dig måske. Jamen lad os da håbe det. Der er altid plads til flere i SSF. Der er altid plads til flere. Ja, ja. Flere. Så nu ved jeg det, kan jeg se jer. Der er altid plads til flere. Og jamen altså, I ved jo godt, jeg er naturligvis tilbage på jeres skærm i næste uge igen. Så vi ses jo, og så må I holde jer munter derude, indtil vi ses igen. Hej så længe. Ja, så er de super tjekke minutter jo næsten gået, og jeg må forlade studiet for denne gang. Men I må holde jer munter og passe rigtig godt på hinanden. Hej så længe.